Hej YouTube, velkommen til Minigames episode 2 inde på Mindplex. I dag med Oscar. Yay! Hej Oscar. Hej, det er nok den samme video, så de ved jo godt det med mig. Yeah. Jeg elsker dig, hvad skal jeg lave? En frugt. What the fuck? Jeg laver bare food. Jeg laver et æble. Pænt æble. Jeg laver et træ, og så et æble på træet. Vent, det er det dummeste. Jeg laver et æble her. Jeg er god til det her, folkens. Jeg laver en pære. Nej, jeg laver en lime. Ja, det er mit æble, Oscar. Det er så grimt. Over til at bygge, bare så du ved det. Ej, det er alt for firkantet. Hvordan kan man gå ned rundt i det her spil? Hvorfor spiller vi overhovedet? Den er faktisk meget pæn. Så laver vi en pære. Folk, hvis vi laver en pære. Oscar, hvad laver du? Jeg kan høre, du bruger uld. Jeg prøver at lave noget. Du ved, nogle gange når jeg prøver at lave noget, så ved du, det ikke bliver til det, jeg prøver at lave. Det er sådan kind of, hvad der sker lige nu. Det er der, hvor jeg vinder, ikke? Jeg er så god, jeg er jo heller ikke. Men det kommer ikke til at ske, jeg vinder ikke. Er der ikke også noget med pærer, de skæve? Det er den her. Den er skæv. Jeg synes bare altid, når jeg spiser en pære, så er den skæv. Og jeg vil gerne klage til dem, der har lavet pæren. Og sige, at deres pære er skæv. Ej, for helvede, det ligner overhovedet ikke en frugt. det er så grimt, det. Og hvad er det dog, jeg laver? Nej. Det går slet ikke, det her. Nej, jeg har en meget god idé. Stress! For helvede, det er så stress dog. Fuck, jeg hader det. Hvorfor spiller vi det her spil, Oscar? Ved jeg ikke, hvorfor. Ja, den er færdig. Jeg kan måske godt lave lidt mere. Jeg kan lave nogle... Jeg skal bare lade min pære færdig. Fuck, den er flot. Ej, hvor er den grim! Det er godt. Den er tudegrim. Det sidste jeg laver, ikke? Det bliver en legendarisk banan. Vi skal søge på banan. Jeg skal bruge yellow. Jeg skal bruge coal. Coal block. Fuck! Jeg kan ikke nå at lave min banan. Og så er der nogen der... Hvorfor ringer Else til mig?
Så han skal bare skride af hvad? Han vil sikkert gerne være med, men det må han ikke. Ej, altså hvis du ser med, så må du selvfølgelig godt være med. Fuck, stress. Ja. Fuck. Ja, jeg fik et 3 med. Ej, det er så... What the fuck? Det er jo poop. Okay, jeg vil sige den her... It's okay. It's okay. Nej, Oscar, den er ikke okay. Den er så grim. Ej, jeg vil sige, det er ret godt gjort. Nej, det er det godt nok. Hvad står der på skiltet? Lukas Lindberg. Ej, hvad sker der for folk, mand? Så går der væk. Afstand! My eyes are bleeding. Failure. Ej, den er ret fin. Ej, det er pixelart, det kan jeg ikke lide, det er med. Ej, jeg vil sige, det er ret sejt. Ja, jeg har taget med. Okay, it's okay. Det er okay. Jeg siger good. Ej, siger du? Ja, good, det er jo sådan, så er det godt. Ej, hvad er det dog for noget? Okay. Det my eyes are bleeding. Hvordan kan man bruge 5 minutter på det her? Ja, det vil jeg også gerne vide. Wow. That's just how the hell. Ej, nej. Nej, det er bare nej. Jeg synes, den er amazing. Ej, du er jo syg i hovedet. Ej, Oscar! Ej, den er faktisk fin nok, den her. My eyes are bleeding. My eyes are bleeding, William. Ej, den er da meget god. Det er min. Det ved jeg godt, du sagde banan. Banan. Ej, jeg sagde, det var okay. Jeg sagde... det er din, bare bedre. Ja, nej. Hvad er det for en stilk? Det er et ordentligt Det giver mig bare med. Det er bare med. Okay, hvad får min? Nej, det var ikke nu. Hvad er det her også for noget, altså? Det får med. Jeg synes, det er okay. Det synes jeg ikke. Prøv lige at se, du ville sgu aldrig kunne bygge det lort. Det ville jeg da. Jeg var ikke kreativ nok til det. Okay, fint nok, det er okay. Okay. Ej, det er det faktisk også ret sejt. Ja, okay. Den er, it's okay. Jeg synes, den er god. Okay, min banan er sgu da bedre end den der. Ja, det er fucking banan. Det der giver jeg med. Jeg synes, det var fordi, der er en banan der i nederen, så skulle det ikke. Jeg synes, det her kirsebær. Ja, det er faktisk ret kreativt. Ej, hvad? Nej. Nej. Min var bedst. Ham, der laver cremefrugten, hvad kom jeg på? Jeg kom på... Ha! Min var bedre end din. Nå, vi tager en ny. Tager en til. What the fuck? Fuck, den var dårlig. Ej, jeg håber, det bliver food igen, så ved jeg, hvad jeg skal lave. Jeg skal lave en lang banan. Wow. Fuck noget derp musik, jeg DJ. Hvad skal jeg DJ derp? Nej, det er mig, der er DJ'en. DJ derp. Nej, fordi det er mig, der satte musikken på. Du er DJ derp. DJ okay, derp. Pot of gold. Det bliver sgu da ikke særlig jeg ved godt, hvad jeg skal lave. Det bliver overhovedet ikke særlig svært. Jeg laver en potte, hvor der ligger en guldlort i. så fedt sådan er jeg. Det skal sgu nok blive skide godt, det her. Og ja, det er helt under kontrol. Drenge og piger. Det her, det bliver skide godt. Nej. Og det værste er, at jeg har brugt pølsefarver til selve at lave den her potten. Og hvad er det for et emne af pot of gold? Nå, det skulle da en potte, vi skal lave.
Nå ja, fuck. En pot. Nej, men jeg kan stadig ikke nå at rette min. Jeg lavede bare guld. Der skal være vand hernede, fordi det er en potte. Altså. Det er jo ikke sådan en potte for helvede. Det er en krukke, mand. Ja, men jeg synes, det er sådan en potte. Jeg har lige fået en vild god idé til det her. Og din idé er? At sådan lidt guld, det sådan lige går ud over kanten. Altså, nu skal jeg bare til at lave guld. Let's make a swing with gold. Min er faktisk ret flot, hvis du spørger mig. Når man kommer ind på min, ikke? Så ser man bare ild over det hele, og bare guld i fucking potte, mand. Guld ud over det hele. Fucking great, det her. Ja, okay, det kan så ikke flyve. Mit guld kan ikke flyve, selvom det dår Minecraft. Det vil nemlig være urealistisk. Jeg ved ikke, hvad mere jeg skal lave på min potte. Jeg sætter bare random blocks. Det ser nemlig pænt ud. Wow. Jeg laver sådan en guldtræ faktisk. Det lyder som en god idé. Ej, det skulle jeg aldrig have sagt til dig. Og så sådan nogle diamantblade. Nej. Så når du ser min... Kan du ikke lade være med at bare sige mine lort igen, sådan som før? Jamen, den så skrald ud, skal jeg vist ikke. Men den var altså ikke pæn. Det har jeg ligesom hørt, really. Sig et eller andet, jeg ikke ved. Wow, nu er jeg begyndt at bruge tid på det her træ. Jeg har faktisk brugt tid på mit guldtræ. Så skal man lave sådan en her rundt om, for at gøre det ekstra pænt. Jamen, Oscar, jeg vidste ikke, hvad var det for en frugt, du havde lavet? Oscar, hvad var det for en frugt, du havde lavet? Det var en lime. En lime har jo ikke stilk. Det fandt jeg også ud af. Eller jo, en lime har den stilk. En lille en. Når man ser min, tænker man bare sådan, yeah, my ass are bleeding. Så ved jeg, hvornår det er din. Så skal jeg nok sige, den er amazing. Ej, så vil du jo vinde over mig. Ej, come on, mate. Jeg siger også, din er amazing. Time's up. Jeg har lavet en potte af guld. Nej. Det er en potte af guld. Wow, han blev ikke engang helt bad, my ass are bleeding. Jeg har lavet en potte med guld i. Prøv lige at se. A pot of... Nå ja, pot of gold. Ej, hvor er vi dumme ting. Ej, det der er altså også bare poop. Ej, det synes jeg faktisk er ret godt. Det er faktisk fint nok, hvis man finder ud af, hvad det er. Jeg synes, den er god. Altså, good. Ja, den er faktisk fint nok. Jeg ved, men den vinder, så jeg giver den it's okay. Ej, bare giv den, hvad du synes, den er gammel. Nej, what the fuck? Amazing! Amazing. Ej, det gør jeg ikke. Jeg giver den. Good. Ej, hvis den vinder, så griner jeg. Liam, kan du ikke lige slå din mic lidt op? Okay, den er vel amazing.
Vi slår lige din mic Er den lidt op. bedre nu? Nej, Hvad mener du med at slå den op? Er den der ikke faktisk ok? lidt mere, Willy. Jeg kan ikke slå den mere. Nå. Ej, what the fuck? Okay, den er faktisk ret god. Den er faktisk pænt fucking sej. Det er Ja. amazing. Ja, den er faktisk amazing. Ej, nu vinder den. Ej, der er ham Åh, der jo. Ice Cube Legend. Han er fucking god. Med. Vi er ikke kommet til din endnu. My eyes are bleeding. Jo, det var den der med de der træer i. Hvad? Det var den der, jeg lavede med de der træer i. Det var min. Hvor der var de der guldtræer i, som jeg sagde, den er god. Den er ret god. Er der en ko? Nej, den var ret god. Ja. Yeah. No! Nej, den var bare min! Hvor var din? Hvad var din egentlig? En tredjeplads. Jamen, hvad var det din? Hvordan lavede du din? Kan du ikke se dig med bare sådan guld ud over hele gulvet og stuff? Nå, den jeg gav amazing. Så skal du den amazing. Jeg gav den amazing. Nej! Jeg gav den amazing for sjov. Ej, hvor er det fucked up. Kom jeg foran dig? Ja. Fuck, hvor er det godt! Fjerdeplads. Jeg havde 4 frames ud af 99. Hvor er det godt? Ej. Jeg skal lade være med at lytte til dig. Hvad tror du, det er? Jeg tror, det er et eller andet... Ja, rollercoaster. Ej, nej. I know what to build. Det gør jeg sådan set også. I'm gonna build the roller coaster. Am I right? Altså, jeg vil prøve. Siger du, jeg ikke kan finde ud af det, eller Nej, hvad? jeg vil prøve på at lave en. Skal den vel gå sådan der, sådan der. Sådan, nej. Sådan. Sådan. Jeg duer slet ikke til det her. Hvorfor spiller vi overhovedet det her? Det er jeg dårlig til. Ej, det jeg laver, det er jo mega poop. Det er noget, du kunne finde på at lave. I'm gonna murder your face. Jamen, det er alt for flot til det. Det skal du nok ikke gøre. Så bliver alle mine fans bare sure. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7. Der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg vil faktisk ikke klage over min, jeg synes den er rigtig flot. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ej, jeg har lavet fejl i den, hvorhenne? Det er kun 2 minutter tilbage. Ja, så må den være ugly. Det er sgu lige meget. Så. Der. Hvor den skrald, altså. Spiller aldrig det her igen. Andet end i næste episode. Ja, det skal jeg nok se frem til. Fordi vi er så ensomme, at vi har andet at lave. Det ligner, at jeg bare har lagt sådan en lang streg af lort i min. Det gør det. Jeg glæder mig til at se din. Gør det. Cause it's so beautiful.
Du siger lige, hvad for en, der er din, ikke? Så jeg kan sige, my eyes are bleeding, ikke? Ej, det vil jeg aldrig gøre. Så skal der også være nogle hjul på. Cool. Hvad er det, du er i gang med at bygge? En rollercoaster. Hvad er det for nogle hjul, du snakker om? Lad være at drille mig. En rollercoaster af hjul. Til at køre. Ved du overhovedet, hvad en rollercoaster er, Willy? Ja. Hvad er det? Hvad er en rollercoaster, Willy? Det er sgu da sådan en forlystelse. Hvorfor fuck giver du en forlystelse hjul på? Jamen, du ved, den har sådan nogle dutter, som skal køre på den der stang. Så det kører hurtigt rundt. Ved du hvad? Du får at se det. Den skal have gul sag. Det må blive med. Nej, rødt sag til sig. Hvad skal der være et sæde i? Det bliver... Der. Der og så... Nej, jeg fuckede op, der er ikke nok power på. Fuck. Sign. Der. Black. Fuck. Woo! Done. Jeg er også ret færdig. Nej, den går den forkerte vej. Shit. Det ligner en hund. Hvad er det? My eyes bleeding. Ja, rollercoaster, det skulle ikke et løbehjul. Lol. Hvad spring det i luften? Ja, nej. Okay, med. Jeg er med. Nej, man kunne sætte sig det der. Jeg vil sige den med, fordi 5 minutter til at bygge det der. Okay, så lang tid tager det sgu heller ikke. Ej. Nej. Okay, med. Man kan sætte sig, man kan... Nej, jeg nåede ikke. Jeg fik en. Yay. Jeg vil også have en fucking nubo. Med. Det var også med, at de kun når at bygge sådan noget her. Ej, Oscar! Kør den anden vej. Ja, vi kører den anden vej. Nej, det der. That's my eye bleeding. Men man kan sætte sig i minekatsene. Ja, okay, det gør det med. Så kommer man til min. Den er også ret god. Okay, Dickman Duplo. What the fuck? My eyes are bleeding. That just, what the fuck? Det er jo det er en abandoned mineshaft. Men det er rent faktisk en rollercoaster. Ikke rigtigt, jeg har givet den. Jeg tror ikke engang, jeg behøver det. Minecart. Ej, den er my eyes are bleeding. Det der. Nej, jeg synes, den er ret sej med det her loop. Altså, du sådan kører ind under noget. Det her tid på at lave det her, altså. Det var faktisk ret meget at lave det her. Nej, det synes jeg ikke. Nu gav jeg den med. Ja, jeg gav den et okay. Og Minecart. Yay! Isn't this just great? Jeg synes, den skal være amazing, den her. Ej, det er den ikke. Ej, kom nu, William. Ej, det er din. What the fuck? Fuck the panning. Men Den hvad er er det? wow, everything is awesome. Kan du ikke se My det? eyes are bleeding. Nej, Oscar, nej. Det er en rollercoaster, der kører rundt. My eyes was bleeding. That just didn't. No. It's a failure! Der er en rollercoaster. Nej, jeg fik den ikke. Den er my eyes bleeding. Det er ret meget nu at lave. Nej. Det forhold til, hvor så meget du lavede.
Lad nu være! No. Hvad laver de her? Nej. Det er awesome! Hvad der Jeg synes, det er amazing. Hvorfor? Nej, fordi der står nogen i kø til at prøve den. Nej! Den vinder, tror jeg. Jeg tror, det ved jeg. Nej. Du vil rent Det er faktisk bare den her, no. der... Det er bare no. Hey, jeg kom med tredjepladsen. Jeg kom på næstsidste. Nå, jeg tror, vi slutter af for den her episode, ikke, Oscar? Nej, vi tager lige en til. Okay. Ja, og så har vi optaget i 25 minutter. Og så har vi nok optaget i 30. Ja. Ja, jeg fik Jeg noget sætter nu. det bare til at uploade over natten. Men filmer du ikke stadig? Jo. Hvorfor skal de andre, dem der sidder derude, sidde og vide, at du skal uploade den her over natten? Det ved jeg ikke. En hat! Fuck! Oh, I know what to do. En hat. I know what to build. Jeg skal En bygge hat. en top hat. Ej, jeg tror bare, jeg bygger dit hoved, og skal... damn. Jeg forstod den ikke. Jamen, du er jo en hat, så jeg bygger dig, fordi du er dum. Ha ha ha. Fucking funny, bro. Fucking funny, bro. Fucking... Hvordan skal jeg lave en hat? Jeg laver bare en top hat. God idé, det gør jeg også. Nej, jeg laver en sommerhat. En af de der med strå. Det kan jeg sikkert ikke finde ud af, men gør det alligevel. You need to make a try. Jeg håber ikke ulet brænder. Fordi så græder jeg. Er det måske også en dårlig baggrund? Det skal være vand. Jeg skriver bare et skilt på toppen. Please give it amazing. Fuck, den er flot. It's so beautiful. Det er det H.C. Andersens tophat. Det kan jeg godt sige. Det. Fuck, den er høj. Nej, det er den ikke engang. Det er sådan en regnhat. This hat is just amazing. Skriv ned i kommentaren om min er pæn. Det er den. This hat is Jeg tror ikke, jeg får band for det her. Ja, en band. Ja. Så kigger på, hvad der er på forsiden af det her. Så kunne man kalde det for reklame. Det er bare en kuppel, det her. Så laver jeg lige nogle effekter på den. Fordi, hvem kan ikke lide effekter? Okay, flight speed.
Boom particle, så skal der også være huge explode og lava drip. Time zone. That just so amazing. Musiknoder. Fuck, jeg er stadig subscribe forkert. Jeg skal lige holde noget, Willy. Hvad? Nu? Marina. Vi sidder og spiller. Så med Willy. Marina her. Ej, den er forfærdelig. Det er pixel art, Willy. Ja, den er forfærdelig. Nej, mig er så bleeding. Ja, pixel art, det fungerer bare ikke. Ja, vi skal give dem failure. Ha! Også det der, det er vildt pinligt, hvis alle har bare givet den my eyes are bleeding, ikke? Den er også my eyes are bleeding. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det der, det ser faktisk pænt fucking sejt ud. Ja. Jeg synes, det giver den good. Og skal prøve at hurtigt. Ja, Ej, hvor er den der bare amazing. it's good. It's okay, it's okay. Ej, den er amazing. Ej, den er good, den er good. Tak, Oscar. Det var slet vildt. Det er ikke engang min. Det vil jeg gerne. Jeg synes bare, den var god. Den der, my eyes are bleeding. Right. Willy. Nej, den er da meget flot. Jeg synes, den er amazing. Jeg synes, den er med. Det er fucking grim, den her hat. Ej, hvad sker der, mand? My eyes are bleeding. Ej, faktisk den synes jeg faktisk er bedre end de andre. Den er okay. It's just the same hats around the world. All around the... Ej, den er grim. Jeg kan godt lide valen. Kasket. Jeg kan godt lide valen. Også jeg kan godt lide valen. Ej, hvad sker der? Det er en pyramide. Det er sgu da ikke en chips tema. Altså, hvad sker der for danskerne? Og jeg kan flyve over til... Ej, hvor er den grim. Den er bare mega nice. Wow. Everything is awesome. Hvad tror du, der står på skiltet? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke læse det. This is amazing hat. Please subscribe to Let's Players.dk. Ej, nej. Ej, den er bedre. My eyes are bleeding. Den er sgu bedre end din. Men den er ikke god. Ej, jeg troede, han lavede så gode hatte. Ej, nej. Han brugte den der obsidian. Det gør det bare værre. Nej. Okay. Let's see that. Ej, hvor den grim. Bare sige my eyes are bleeding til dem alle sammen. Og så når det er vores, så siger vi det er vores, og så siger vi dem amazing. Ellers giver vi den wow, everything is awesome. Jeg kan bugge mig igennem over til andre steder. Ej, nej. Ej, du skulle da ikke engang en hat, det der. Det er min! Jeg var ved min igen. Og jeg skal på grund af, at jeg flyver så hurtigt, så kan serveren ikke følge med. Du ved ikke engang at flyve hurtigt for at gøre det. Ja, jeg hentede den der med valen. Med valen. Wow, den med valen, vand. Nej. Den med valen fucking vand. Hvad for en plads? Jeg kom rent faktisk på
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. plads. Jeg kom på 7. eller 6. Nå, jeg tror, det var alt for den episode. Vi ses en anden gang, YouTube. Hej, Oscar, noget du siger? Nej. Hej YouTube! Er I klar til endnu en episode? Nå, nej, det er I ikke, fordi vi Vi skal gå. Vi skal ud og blive fulde.